Goddag, og velkommen til Drejeværkstedet. Jeg hedder Morten, og det er min kollega Arne. Og det er os, der vil introducere jer til noget drejning i dag. Vi skal lave sådan en forbindelse imellem et tag til et foderhus og nogle foderskåle, der skal sidde hernede. Det, jeg har her i min venstre hånd, det er det færdige produkt. Og den, vi skal fremstille den ud fra, det er den, jeg har i højre hånd, som er vores råmateriale. Det videre forløb er, at nu starter vi med at opmåle vores råmateriale, inden vi spænder op i drejebænken, så vi ved, hvor meget vi skal afdreje før montering. Opmålingen foregår her med en stållineal, hvor vi lige kigger, hvor langt emnet er. Herefter tager vi vores nøgle til at sætte op i vores centrerpatron, så vi kan montere emnet ind imellem de tre klør. Sådan der. Og vi spænder, sørger for at lige give det et nyk, så det sidder godt fast. Herefter er vi klar til at gå i gang med at spænde vores værktøj op i stålholderen. Stålholderen rengøres, værktøjet monteres i og fastspændes med de tre skruer, som I kan se på filmen her. Herefter er man nødt til at måle højden af værktøjet i forhold til centret af vores centrerpatron, da det er vigtigt, at skæret sidder i den korrekte højde, for at man kan afdreje endefladen helt ind til centrum. Justeringen foregår ved, at man løsner på den her nøgle, I kan se, og skrue lidt på skruen. Her har vi nået den korrekte højde, og vi er nu klar til at begynde at dreje på emnet. Vi lukker sikkerhedsskærmen ned, sætter strøm på maskinen, og så er vi klar til at køre frem. Kør skæret hen til siden og start maskinen. Vi kører nu frem og tangerer ved at dreje på det lille håndtag på fortsættersleden til den rør. Der kan I se, der er kontakt, og vores tværslede bliver kørt ud til siden. Vi nulstiller på skalaen, og når vi har nulstillet, kører vi 1 mm frem, som vi plandrejer af. Vi trækker i tilspændingshåndtaget, som sidder hernede. Der, den er i gang med maskinen, og I kan se, at sponnerne kommer nu. Når der ikke er mere materiale at afdreje på endefladen, slår man selv tilspændingen fra ved at trykke håndtaget nedad igen og rotere håndtaget venstre om på tværsladen for at tage skæret ud til siden. Dette er den første operation. Vi har nu endevendt emnet, og den sadede ende er kommet ud igen. I denne ende, der giver vi endnu 1 mm i spon på vores fortsætterslæde, og vi sætter atter tilspændingen til, så tværsladen kører ind og fjerner 1 mm. Forskellen på bearbejdning i denne ende og i den anden ende er, at nu tager vi vores emne ud af trækloen for at måle længden og tage det af, der mangler i forhold til den korrekte længde. Vi løsner emnet her, tager det ud, sætter det op på toppen af gearkassen og måler igen med linealen. Efter endt måling og konstatering af, hvor meget der skal fjernes, monterer vi igen vores emne op i trækloen, spænder til, så emnet sidder godt fast, putter nøglen op i et sort holder og lukker vores skærm. Vi kører derefter frem på fortsættersleden med den mængde, der mangler, der skal afdrejes, kører tværsleden ind til og sætter maskinen i gang og starter vores tilspænding for at færdiggøre længden af emnet. Vi har nu afdrejet det sidste materiale på enden af emnet, og vi kører vores tværslede ud og kan konstatere, at vi har et emne, der er færdigt på længden. Vi skifter nu stålholderen ud, da vi skal bruge et andet skær. Vi skal til at dreje vores diameter ned på akslen til et mål, som er 10 mm. Det er samme princip her, når vi sætter det nye skær op. Vi skal ind og måle højden af centret på skæret, da det også skal sidde korrekt i forhold til centrerpatronen. Efter endt opmåling og fastspænding er vi atter klar til at starte maskinen og gå i gang med at køre ind og nulstille på henholdsvis vores endeflade og på vores diameter. Vi starter med endefladen, og det gør vi altid. Vi opmonterer stoppet, der blev skubbet op til hovedsladen der. Det fastspændes. Da vi nu skal dreje ned ad siden en bestemt længde, er vi nødt til at fastspænde et stop, så vi har en reference at arbejde ud fra. Stoppet er nu fastspændt, og vi er klar til at arbejde videre. Vi starter maskinen og kører stille og roligt frem med vores fortsætter, indtil vi kan se, der er kontakt på messingen med skæret. Vi ender rammen der, og vi nulstiller atter vores slæde. Vi kører 0,9 mm frem og kører ud på siden af diameteren. Kører ind og kontakter emnet igen, så vi kan se, at der lige bliver et synligt spor. Og derefter nulstiller vi vores tværslæde lige så. Vi påbegynder nu afdrejningen ved at tage nogle sponner af gangen. I det her tilfælde vil diameteren blive drejet ned til Ø10. Det var det mål, vi skulle ende på. Vi er nu ved at nærme os vores slutmål,
Og da vi er det, ændrer vi lidt i vores forløb. Vi tager ikke lige så stor en spånd af, som vi har gjort de andre gange. Vi måler, hvad diameteren er nu, og ud fra den måling, vi har foretaget, korrigerer vi vores emne, så diameteren kommer til at passe. Samtidig kører vi den sidste lille bitte spånd frem fra de 0,9 til 1 mm i dybden. Og når vi er inde og ramme på stoppet, holder vi vores hovedslæde op på stoppet og trækker stille og roligt tværslæden ud. Derved opnår vi en fin overflade på enden. Den næste operation, vi skal i gang med nu, det er, at vi skal have rejfet vores kant i 45 grader. Dette gøres, så det bliver plads til fuglehusets tag ned over siderne. Vi løsner de to møtrikker, der holder fortsætteren fast på tværslæden. Efter vi har gjort det, drejer vi vores fortsætter over, så den kommer til at stå i 45 grader. Dette kan aflæses hernede, hvor vi kan se, at der er nogle måletal her, og vi har en aflæsningsstreg herover foran. Når tallet 45 står ud for stregen, spænder vi atter vores fortsætterslæde fast, og den korrekte vinkel er opnået. For at vi kan få et bedre udsyn og en bedre arbejdsvinkel, når vi skal dreje det af, løsner vi den store møtrik, som sidder her på stålholderhovedet, for at dreje hovedet over, hvilket giver en bedre skærevinkel og udsyn for operatøren. Vi kører nu igen hen til enden af vores materiale og spænder vores hovedslæde fast og gør klar til at afdreje i 45 grader. Vi skal ind og nulstille på kanten, hvilket foregår ved, at man kører fortsætteren frem og tilbage, og man kører sin tværslæde ind i små ryg. I kan nu se, at der kom en lille smule blank kant. Det betyder, at vi har været inde og have kontakt med vores skær. Vi giver nu noget spånd på tværslæden og kører med håndtaget på fortsætteren. Fortsætteren er jo den, der danner vinklen, når vi afdrejer det. Når man tager det sidste spånd af, er det klogt at køre lige så langsomt og stille og roligt fremad, for at få en pæn og fin overflade. I kan se her, resultatet er, at det er blevet rigtig flot blankt. Efter vi er færdige med at afdreje i 45 grader på vores ende, retter vi atter fortsætteren tilbage til de 0 grader ved at løsne de to møtrikker og spænde dem igen, når den står ud for stregen. Vi tager atter den store nøgle og løsner vores stålholderhoved, retter det tilbage i udgangspositionen, vi kom fra. Det skal stå nogenlunde lige og spænder det fast. Herefter er vi klar til, at vi skal bore et gevindhul i enden. Der skal jo sidde en skrue, der skal fastholde taget. Vi har nu monteret et pinolbord op i vores borepatron. Dette pinolbord bliver brugt til at lave det første hul ind i enden af vores aksel. Vi skubber pinoldokken op til enden af akselen, fastlåser den med det lange håndtag og nulstiller vores skala. Og så er vi klar til at starte maskinen og bore ind i enden. Vi skal bore 7,5 mm ind. Og da der er 2,5 mm på en omgang, svarer det til, at vi skal bore 3 omgange. Vi opnår to ting ved at bore så langt ind med vores bor. Den ene ting er, at vi får forboret for den næste operation. Den anden ting er, at vi samtidig får en rejfning, som er nødvendigt for, at man kan lave gevind i hullet bagefter. Vi skifter nu værktøjet ud og monterer vores 5 mm bor op. 5 mm bor er et standardbor, som bruges til 6 mm gevind. Herefter skubber vi pinoldokken fremad, til vi cirka er inde i hullet, fastlåser vores dok, og vi er klar atter til at bore. Starter maskinen, og denne gang skal vi bore 15 mm ind. Når man nu borer 15 mm ind, svarer det jo bare til, at man skal dreje 6 gange rundt på håndtaget. Vi trækker bordet ud igen og tager dokken væk. Den sidste proces, der mangler nu, det er, at vi skal lave vores gevind. Så vi tager vores bor ud af borepatronen. Og til formålet med at lave gevind, har vi en special lille holder, man sætter ind i borepatronen. Den består af en holder, hvor i vores gevindtab er fastspændt, og et stykke messing. Messingen bliver spændt ind i borepatronen, og selve den her kan snurre rundt. Når man nu skal lave gevindet, kører man dokken hen til. Man kan ikke tappe den ind i hullet, man kører den hen til. Så fastspænder vi, starter maskinen, og så holder man på tappen og kører den ind. Man skal huske at slippe, når nu man ikke kan holde på tappen mere. Så vender vi omdrejningerne og tager fat igen, og så kører tappen ud. Det sidste vi vil gøre, det er, at vi har en lille skarp kant stående ude på enden. Den er vi nødt til at lige at file af, så vi ikke skærer os på fingrene, når vi skal ind i montage og samle fuglehuset med vores aksel. Dette er de operationer, der skal til for at udføre denne ende. Vi er nu klar til at vende vores aksel om og begynde at dreje ned i den anden ende, hvor vi kan huske fra vores aksel, der blev fremvist først, at vi skal have drejet den ned, så den kommer til at se sådan ud.
Vi skal have fjernet materiale, som I kan se, der mangler herover. Vi putter igen aksen ind, skubber den op til vores bundstop, der sidder. Herefter skal vi skifte drejestålet ud. Det har vi prøvet to gange nu. Denne gang skal vi også huske, når vi monterer det op, at vi får justeret centerhøjden og spændt værktøjet godt fast. Justeringen foregår ved, at det skal passe under centeret af den stander, som Arne står og kører ind over pladen. Der kan I se, der passer skæret perfekt. Vi er atter klar til at køre ind og tangere på vores endeflade. Det betyder, at vi skal ind og berøre med siden af skæret på endefladen, så vi atter engang kan nulstille og indstille den korrekte længde, vi skal dreje hen ad siden. Dette gøres ved, at vi nulstiller på vores hovedslade håndtag, vi har herover. Efter vi har gjort det, tager vi vores stop, trækker op til hovedsladen, og så kan vi fjerne vores tværslade, så skæret ikke sidder i vejen. Derefter kører vi 100 mm frem. Det betyder, at det er fire omgange med hovedsladehåndtaget. Der er 25 mm på en omgang. Herefter fastspændes stoppet, og vi har nu indstillet den korrekte længde. Stoppet skal spændes godt fast, da det er det eneste, som afbryder vores fremadkørsel, når vi når hen til slutpunktet. Sidder stoppet for løst, kan maskinens hovedslæde skubbe stoppet, hvilket kan resultere i, at man kører ind i trækloen. Vi starter nu maskinen, og vi kører vores tværslæde frem, til vi kan se, at vi rører på den her diameter, vi skal ind og bearbejde. Her er der kontakt, og vi nulstiller atter vores skala på tværslæden. Vi kører vores hovedslæde tilbage, og vi tager og begynder at dreje diameteren ned. Vi starter på en diameter, som måler Ø25, og vi skal dreje ned til en diameter, der hedder 13,4. Som I kan se nu, så stopper sponnerne med at komme af om et øjeblik. Dette betyder, at vi er nået frem til vores stop, og maskinen afbrydes. Her slår maskinen fra, og vi trækker atter vores hovedslæde retur, giver den noget mere i spond, og starter vores tilspænding igen. Sådan her fortsætter vi, til vi er nået ned omkring vores mål, vi skal slutte på. Da vi nu er ved at nærme os vores mål, tager vi også lidt mindre af ad gangen, for at vi kan opnå en pænere overflade. Da vi startede med at bearbejde emnet, tog vi 3 mm af ad gangen. Nu er vi gået ned til at tage 1 mm. Vi kontrolmåler nu, hvad vores diameter er nået ned på, og regner ud, hvor meget vi mangler. Så vi kan se, måler emnet 13,78 mm. Det betyder, for at komme ned på 13,4, mangler vi ca. 0,4 mm. Vi drejer det frem på vores tværslæde og sætter atter tilspændingen på og får afdrejet den sidste spond, der mangler. For at få en pæn afslutning, vil vi nu her, hvor tilspændingen slår fra, holde hovedslæden op til stoppet og trække tværslæden langsomt ud til os selv. Herefter kører vi svagt frem med vores fortsætter og kører ind med tværslæden for lige at brække den skarpe kant, så vi ikke skærer os på den. Det samme gør os helt ude i enden, hvor vi startede. Vi er nu klar til at kontrolmåle, om vores emne kom ned og passe på diameteren. Og som I kan se, vi ramte 13,4, og det var det, der var udgangspunktet. Den næste og sidste proces, vi skal lave, det er, at vi skal bore et tilsvarende hul i denne ende, som vi gjorde i den anden ende. Fremgangsmetoden er nøjagtigt den samme. Pinolbordet spændes op i borepatronen. Pinoldokken skubbes frem til pinolbordet rør ved endefladen. Vi nulstiller vores skala, starter maskinen og borer 7,5 mm ind, hvilket svarer til 3 hele omgangen på pinoldokken. Vi er nu klar til at fjerne pinoldokken, skifte om til vores bore, og som vi gjorde i den anden ende, kører vi boret hen til hullet, fastspænder dokken, starter maskinen, og vi borer 15 mm frem. De 15 mm svarer til 6 omgange på håndtaget, da der er 2,5 mm per omgang. Vi trækker atter pinoldokken væk, tager vores bore ud af borepatronen og spænder vores gevindtab op i borepatronen, så vi kan lave det afsluttende. Vi starter maskinen og kører tappen ind. Husk at holde ved den og slip. Vender omdrejningerne, tag fat, og tappen skruer sig selv ud. Dette var den sidste operation, og hvis vi piller vores aksel ud af trækloen, kan vi jo sammenligne den, vi startede med den, der nu er blevet lavet, og se, om ikke resultaterne ligner hinanden.